you say, you got to say me go to my head. Jeg har ikke et immun forsvar, sådan militær forsvar. Jeg har et immun hjemmeværn. Det var sådan nogle små tykke mænd i reflekstøj, der bare dirigerer sygdomme ind i min krop. Bare influenza, nu kommer Marbakere derovre. Kom, Marlo. Kom. Det er... Jeg læste lige for nylig, at kanel kan give leverskader. Jamen... Jeg hader folk, der skal blande sig i, hvad jeg indtager. Jeg hader også, når folk skal bestemme, hvor meget jeg må spise. Jeg så sådan en overskrift i sådan et helseblad, hvor der stod 3 madvarer, der fjerner din sukkertrang. Jeg er ikke syg, skal lige siges. Jeg har allergi. Jeg kan ikke tåle skaldyr. Jeg har læst... Et øjeblik for mig. Yeah.